Som sagt, så bruger vi, at sidelængderne det er henholdsvis L minus X delt med 2 og L delt med 2. Det giver os hypotenoser, som vi kan regne ud fra Pythagoras sætning. Og når vi så sætter de her ting i anden, så kan vi få en fjerdedel her. Når vi så tager fjerdedelene uden for kvadratrum, så får vi en halv. På samme måde, så når vi får L i anden og L minus X i anden, så kan det så samles til udtrykket 2L i anden minus 2LX plus X i anden. Det vil sige, så kan vores vejlængde opskrives som X plus 2 gange. Nu har vi så fundet V af X. Så er så spørgsmålet, kan vi så minimere det her V af X? Det er næste opgave. Go forth. Make it so.